Hej med jer, jeg hedder Bjarke, og det her det er Hedefiskeri. Det her det er min rigtig gode ven Rasmus Vølk, og sammen er vi på vej til, eller vi er faktisk blevet færdige med at fiske. Det her det er bare introen, vi skyder bagefter. Vi har været i Nordjylland, og vi har fanget gedder. Hvor mange har vi fanget? 12 styks. 12 styk, som vi har fanget på avn, spind, spindflue, wobler. Spinder. Spinder. Det bliver ikke meget bedre. Se med her. Nå, 10 sekunder efter den første skalle blev kastet ud. Flie. Var der bid til Rasmus? Er du glad? 100%. Hold kæft. Den er i nattet, Ivan. Den er i nattet. Hold kæft, hvor fin. Nice. Er du glad, dreng? Det er en god fisk, det der. Ja, det er det. Hvad skyder vi? Den er vel midt 70'erne eller sådan. Lækkert. Så har vi 4 stænger i vandet. Vi har 3 under flod og 1 på bunden. Og Rasmus, du har fanget den første her på rekordtid. Vi kaster den ud, og så vender vi os om, kigger igen, boom, så er flodet væk. Så er det væk. Det er jo også en måde at gøre det, starte dagen på. Ja, lige præcis. Så skal vi lige have målt. Bare målbånd her på 150 cm, det er nok. Yes. Det burde være nok til i dag. Det burde være nok, ja. Så. Ellers så må vi gøre det her 2 omgange. Skal jeg holde nettet her? Ja. Den er jo levende, som den skal være. Sådan der. Fra snude til bund. 75. 75. Det er flot. Det er fedt. Fantastisk. Det bliver ikke meget bedre. Nej. Må vi få den ud igen? Den er også godt tyk, faktisk. Ja, det er helt vildt. En god fed mave, der. Og den er også allerede klar, det er helt sikkert. Nice. Vi er så heldige at have fået selskab af både svaner og gæs. Og det er ligesom soundtracket til vores tur, ikke også, Rasmus? Det er ikke dig, der skal spise den der. Det er ikke til dig. Rasmus, spyt den ud for fanden. Det er ikke til dig. Jeg må ikke bande på YouTube. Hvad er det, du har der? Det er Reaper-fluen. Ja? Hvem har lavet den? Det er jeg. Hvad skal vi bruge den til? Den skal vi fange gedde med. Vi laver lige en spindflue-rig her. Nå, er det noget, du vil vise lidt nærmere om? Ja, det kan godt være. Der har man taget splitten på her. Så har jeg sådan en fin hoved her. Som du trækker ned over splitten? Som jeg lige trækker ned over splitten for at låse den, ja. Sådan her. Og den monterer du direkte på linen? Den der monterer jeg direkte på forfanget. På forfanget. Det har vi her. Fin mono. Ja. På 50 cm. Med en hæk i den anden ende. Det er en god tykkelse. Er det 0,80 eller sådan noget? Ja, det er det. Ja. Og sætter den på der. Og så hvis du lige holder den et øjeblik. Så ser det sådan her ud. For all the world to see. Det er flot. Det prøver vi. Så er Rasmus i gang igen. På den flue, han lige har sat på. Yeah. Det var ikke så svært. Nice. Det er pisse godt, det der. Du må ikke bande på YouTube. Men det er rigtig, rigtig godt. Nå, jamen, så er du jo i gang. Min flod, de ligger længere ude, synes jeg. Nå. Nå, Rasmus, hvad var det, du fangede på? Det var ninja-hjulet og... En Preston Reaper-stang. En Preston Reaper-stang. Kaste væk. 1,8-7 gram. Det er ikke meget. 6,6 fod. Det passer fint. Hvad var det, fluen vejede? 4 gram plus og... vægt, det er 8 gram. Ja, det passer fint. Nu har jeg lige lavet en fisk på en 74 eller sådan noget. Det er fantastisk. 75 igen. Tillykke. Så ligger den bare her og venter på at komme ud. Prøv at give den friheden, Rasmus. Ej, den sidder perfekt kroget. Lige i saksen, eller? Tæt på, ja. Sådan. Perfekt. Så den flue, den skal lige have lidt massage, så er den god igen.
Det er lige en fisk her. Hov. Den er meget klar. Vi tager et billede af den næste. Nydeligt, Rasmus. Hvad foregår der, Bjarke? Mit fløde var lige helt væk. Tilslag. Fisk. Ja da. Skal jeg hente nettet? Ja, det må du ikke. Nej, prøv at vente. Den er i hvert fald ikke død, den fisk her. Prøv at se fisken i munden på den. Den fylder altså det meste. Og der er røg fisk. Hold kæft. Jeg må ikke vand på hjulet. Undskyld. Den ligger der. Ja. Det er så fint. Det er tilfreds med, jeg behøver ikke have den i hånden. Fedt. Lille fisk, men en flot fisk. Og så Bjarke, går det? Ja, jeg satte lige en wobbler på. En bestil. I lilla. Og hvid. Der er god smæk på den fisk her. Den her gang har vi nettet. Den er noget større. Ah, hvor fint. Og det kan ikke være meget bedre. Så er den også rullet godt op i nettet. Ja, nå. Det kommer igen. Nå, det kan være, at vi lige vender tilbage, når vi har filtret det her ud. Så, her var den. Wobbleren den sidder i nettet, så den skal vi ikke være bange for. Men her har vi fisken. Lige når vi vender tilbage til det her med at tage billeder af fisk, så er det vigtigste, det er at få hele fisken med, få hele fiskeren med. Der er ikke nogen grund til at stå på 3 meters afstand og holde kameraet på højkant. Og så husk at få et billede af finnerne, hvis de er lidt specielle. Nogle gange er de jo helt blodrøde. Prøv at se den øverste. Flot fisk det her. Jeg har ikke tid til for meget snak. Fordi fisken den skal ud igen, der hvor den bor. Ja. Yes. Det er ikke den mest elegante udsætning, men den kommer tilbage igen. Skide godt. Nå, Rasmus har fisk igen. Det er nummer 5 fisk på under 40 minutter. Hvad siger du? Den stang er slet ikke lavet til gedder, men hold kæft, det fungerer. Du tager heller ikke de små, hva'? Nej, det er ingen hold til. Kæft, den er 20 år, den der. Den er ikke... Den er levet godt. Hallo. Det der med, når det er 1. januar, så skal man begynde at spise sundere. Har den her husket det? Nej. Nej, den er ligeglad. Så, slap af. Tag det roligt. Jeg lægger den bare lige her til dig. Det var rimelig nemt. Du smadret den flue her. Ja, de bliver noget rodet. Det var tykt nok. Den er altså ikke holdt der. En flot fisk. Får vi lige styr på sagerne. Ja. En flot fisk det her. Snudespids. Til halespids. Med her. Der. Knudspids til halespids. 68 cm. Det er så fint. Ud med den igen. Det er godkendt det der. Jeg vil se en fisk her. Igen. Kom ned i højden, når du tager billedet eller filmer din kammerat, så han får de bedst mulige billeder af sin fangst. Er du tilpas? Ja. Dang. Den her, den tog bare lige inden ved landet. Ja, det gjorde den. Jeg stod bare og trak ind, var på vej til at trække bobleren op i vandet. Og så sagde det bare, bang. Det er dagens største, for mit vedkommende i hvert fald. Og måske også for dit, Rasmus. Det er jeg ked af. God fisk, det her. Det er... Tak. Prøv at se farverne på den. Det får vi altså kun. De farver får vi næsten kun i den her sø. Ja, den er 80, den er i hvert fald. Den er også lidt tyk. Skal vi lige vende tilbage? Rasmus har gummistøvler på, så han får lige æren af lige at afkroge den hurtigt. Så kan jeg lige overtage fisken. Så prøver vi lige at bytte. Farverne på den fisk her, de fejler bare ingenting. Længden på fisken er præcis
78 cm. 77 cm for at være fair. Så prøv lige at se her. Farverne på den her fisk her. Farverne på fisken her er noget af det, jeg elsker mest ved gedder. Nogle af dem er helt lysebrune, nogle er helt mørkebrune, nogle har fine markeringer. Men prøv at se på gællepladerne her. Hvad farver de har. Nå. Det her, det er min største fisk i dag. Og den største fisk i et par uger. Så den skal ud igen. Ja, du er klar. Kæft, man. Et kæft, men ej, hvor fedt. Rasmus har lige løftet sin bundstang og siger, at han mener, at han har gedde. Det ser så 100% rigtigt ud. Er der... Hvad? Nej! Nå. For ganske kort tid siden fiskede Rasmus med et rigtig fint UL setup. Nu har han gået over til en stor Savage Gear MPP's bindestang. Også 6,6 fod. Også 6,6 fod. Nu bare noget tykkere i går, så det er meget svært for mig at fokusere. Der var lidt. Stor gedevobler. Og hjulet, det er sådan en meget diskret størrelse. 500... Nej, hvad er det? Størrelse 360 pen. Men når du nu fanger den store fisk i første kast, så er det godt, du har et ordentligt hjul. Tag lige en fisk. Som vi måske kan høre, så har vinden ikke lagt sig. Det er holdt med at regne lidt. Til gengæld er vi også sådan ret gennemblødte. Så det hænger nogenlunde sammen. Vi har oplevet, at fiskene er der længere og længere imellem. Vi fangede de her første 6 på rigtig, rigtig kort tid, 3 kvarters tid. Og nu har vi stået i cirka 1,5 time uden det store. Så nu prøver vi lidt forskelligt. Så fanger jeg lige en. Jeg havde kameraet indenlommen, så jeg kunne ikke få den op. Men jeg fanger lige den her også. Den fisk her, det er bare en businessmodel. Hold kæft, mand. Den filmer allerede. Den her, den føles lidt tungere. Og det er bare en flot fisk. Den har den igen, de her flotte blågrønne irrede gældeblade. Hvor fedt. De mærker, den har det. Den har ikke haft det i dag. Nå. Prøv at se halen. Den er altså også flot. Det er ikke en put-taker, det her, hva'? Vi havde faktisk lige snakket om, at vi skulle prøve at tage put-taker, fordi det begyndte at regne igen. Men det er der ingen grund til, når ham her, han bider på, eller hende her. Åh, det er klasse. Fedt. Mit setup her i dag er et størrelse 4000 flugerhjul. Købt brugt. Det skal man ikke være bange for, bare det i orden stand. Wobleren er lige fanget en stor 80 cm skede på. Det er en Savage Gear. Den har fået lidt knups. Det klæder den efterhånden. Og stangen her, det er en Savage Gear. Eller hvad hedder det? En Vastin Dropshot. En 9-fod 5-28 og købt på loppemarkedet. Fiskeloppemarkedet i Grænsted. Det betyder egentlig bare, at man behøver ikke bruge mange tusind kroner på at købe noget helt nyt grej. Så længe det, du fisker med, fungerer, så er det lige meget, hvor det kommer fra, hvad du har givet for det. Det er jo ikke det vigtigste. Så fangede Rasmus lige en på spænd, på wobler. Så Rasmus, var det pendhjul, der gjorde udfaldet? Så hvis man skal have en stor fisk, så skal man bare fiske med det største hjul og den største wobler, man kan holde derop. Det synes jeg. Altså, de sidste tre, de er bare blevet større, større, større. Det går meget godt. Skal den med i... Er der noget med, I har en konkurrence i Team Fish On? Ja, det har vi. Okay. Den har nogle gode mærker, den her. Er det en... det er en længde konkurrence, I har? Ja, det er det. Bedst 5 fisk? 5 største, 6 største gedder og 6 største arbor.
i løbet af et år. Spændende. Er den her med på tavlen, tror du? Ja, jeg har en, hvis du lige kan holde nettet, så har jeg lige en krog her. Værsgo. Tænderne bliver altså også større. De føler egentlig lidt mere større, som på fisken ser ud til. Skal vi lige en ordentlig. Mens Rasmus står og prøver at få wobbleren ud af nettet, kan jeg lige nyde en kop kaffe. Den er stadigvæk varm, takket være min Stanley. Den er jeg lidt glad for, kan man godt høre. Så filmer vi lige igen. Fingrene holder du på ydersiden, ikke også? Af munden? Jo. Det er closed. Du holder der. Så lander vi på lige præcis, lige over 80. 81. 81. Hold. Ej, den er bra. En rigtig, rigtig god fisk. Den er heller ikke for tynd, den her. Nå, nu ligger vi lige der, så kan vi få taget et billede af den også. Ja. Jeg lige få lov til at ligge der imens. Ja. Prøv at se, den er egentlig rimelig bred over ryggen, når det kommer til stykket. Ja. Fint fisk. Ja. Fedt. Er du glad? Ja, rigtig glad. Dejligt. Så her har vi fisken. Og her har vi wobbleren Rasmus fanget på. Bid igen. Prøv at se halen på den her. Det er altså ikke en putfisk, det er en rovfisk. Den hold op. 81 cm. 81 cm. Klar til at svømme videre lige med den. Får vi lige lov til at stå og hygge sig der. Prøv at se farverne og markeringen. Det, den har været i munden på et eller andet fugleværk. Hold da op et hak, den har der. Vi får den lige vand, så den kan svømme. Det går med dig. En af lægter der. Kæft, hvor godt. Tillykke. Dagens største. Men ikke meget største, men lige over. Må jeg lige se, de mærker dig. Så god fisk, det her. Du skal ikke svømme ind i nettet igen. Så. Det er problemet, hvis man ikke får løst de her labyrinter, man finder bag i Anders Sandbladet, så bliver man altså ikke dygtigere end det der. Fedt! Ja. Du har fanget en fisk, der ikke har læst Anders Sand. Ja, det er stømme ikke i år. 81. Fedt. Nå, hvad fanden, Rasmus? Er du begyndt at gå efter de små igen? Nej, nej, nej. Men var det cirka samme størrelse som den, jeg smed før? Ja. Hold kæft, vi skal lige have et billede af det hak, den har i panden der. Det ser lidt... den er ikke kroget alt for... Au. Nå. Hold da op. Hvis der er nogen børn, der kigger med, så husk cykelhjelmen. Så er lige et billede af dig med den. Dyt. Ja, ud med den igen. Farvel. Bonjour. Madame. Det er en del af livet. Jeg står her med kaffen. Og Rasmus, hvad laver du? Den der rigtig fine wobbler, der du har haft så meget held med. Nå, var det linen? Ja, det er bare det, der sker en gang imellem. Du må ikke græde, Rasmus. Du er Team Fish On. Team Fish On græder ikke. Hedefiskeren græder ikke. Ingen græder. Du kan ikke fange noget, du har ikke fisk. Du har ikke krog på. Så vi går og kigge på noget af det grej, vi har fundet? Jo, har vi fundet grej? Lad os kigge på det. Jeg har blandt andet fundet et komplet karpesæt fra... Nej, det har jeg ikke. Rasmus, hvad har vi fanget? Du har fundet den her. Det er en Savage Gear Cannibal Shad. Okay, med krog i stadigvæk. Den er ikke, der er ikke noget af det der er nyt i hvert fald. Nå. Jeg har lige fundet den her. Der er en god wobbler der. Så finder vi altid lidt kapsler, lidt dåselåg og lidt plastikposer og sådan noget. Men det er jo en del af det. Fedt. Der har lige været udløb på Rasmus' bundstang. Det er ikke en skalle, der gør det der. Den har ligget der længe. Det er bare en bitte. Det er ikke
den er bare kroget så fint. Du bliver ved med at dreje den falske vej. Er det din navnfisk, det her? Ja. Nå. Hold kæft, hvor er den bare kroget godt. Har du langt? Ja, det har jeg, der har jeg lige her. De tænder der, dem skal jeg lige have et nærbillede af. Hold da, jeg har sangen her. Jeg hørte bare bedt, hvordan den gik. Den er blind på det, jo. Det er den, må jeg lige prøve at tage et billede her. Det er så fint, at med de fleste kameratelefoner i dag, så når man filmer, så kommer der en lille knap op på skærmen, hvor man egentlig kan trykke på knappen, og så tager den faktisk et billede på. Nå, er de vant til? Det ved vi. Nå, der er i hvert fald dybere, end jeg regnede med. Ja. Den er der ingen grund til at hygge sig med. Den er ikke så stor. Så vender den så. Lav den lige sådan ind der. Farvel. Her har vi en skalle, der er kroget med to kroge. Så den er klar til at blive kastet ud. Der er et lille blylod her. To flodstopper på. To flodstop, så kan vi regulere dybden. Så er vi klar til at kaste den ud. Der. Så når man lægger den fra sig, hvis det er et baitrunnerhjul, som vi har snakket om før, så slår man bøjlen over, eller stopknappen over. Eller så slår man bøjlen over, eller så løsner man bremsen så meget, at man kan høre, når den trækker på baitrunneren. Sidder den der. Så kan man lige så fint trække linen af. Det bliver godt det her. Jeg glæder mig til at høre lyden igen. Midt i nedpakningen tager Rasmus lige på kast med en stang. Fanger en rigtig fin gedde her. Ja, vi ser den lige i overfladen. Den er fin den der. Skal jeg lige finde tank? Det er fint. Ja. Kæft, det er en god fisk egentlig. Prøv at se, hvor tyk den er. Og igen har den de her blå gældeplader her, eller gældelåg. Hold kæft, den er tyk. Den har spist det hele, den her. Hold kæft, kig på kameraet. Go up. Og igen. Jeg tager lige et billede af halen. Den har fået et par stryg, den hale her. Og rygfinden. Kolde fingre i gang. Sådan der. Fantastisk. Den er tyk, den er. Ja, den er vildt tyk. Hold da. Spis den bæver eller noget andet. Den er meget kort, synes jeg, i forhold til hvor tyk den er. Ja. Der er lige nødbrudt. Torpedo, Torben! Så er jeg hjemme igen. Jeg har lige været i bad, og mit tøj er blevet hængt til tørre, og alt mit grej er stillet til tørre på badeværelset, som jeg nok skal få ros for. Så vil jeg bare sige tak for en god tur til Rasmus, og tak fordi I alle sammen har kigget med. Jeg håber, I alle sammen har hygget jer, og jeg glæder mig til, at vi ses igen. Ha' det fantastisk.